Folk omkring Rottrap Plantage ved Ovtrup har i sidste uge set et kuld vildsvine smågrise drøne rundt og søge føde ved højlys dag. Vildsvin er en trussel mod den danske milliardeksport af svinekød, og de må derfor skydes året rundt. Det vidste denne nabo til Rottrap Plantage. Smågrisene havde tydeligvis ingen so til at beskytte sig. Af 7 sete smågrise er de 4 nu skudt, og 2 er fanget levende. Når der er vildsvin om i Rottrap, nord for Varde, så er jeg slet ikke i tvivl om, at det er dyr, som er undsluppet deres indhegning, eller at der er nogen, der har sat dem ud i naturen med det formål, at de skal formere sig. De små vildsvin var så tamme, at en hobbylandmand i nærheden fangede dem med hænderne ved at lokke dem med lidt majskerner inde i skoven. De 2 vildsvin går nu i en forsvarlig lovlig indhegning med eltråd og stålhegn, indtil de om kort tid bliver skudt. Det er meget uheldigt, at vi får vildsvinene ud i den danske natur, al den stund, at vi jo igennem generationer har opbygget en meget, meget stor svineeksport. Sidste år eksporterede vi for over 30 milliarder kroner, og det skulle vi gerne kunne blive ved med. Og der er vildsvinene jo en meget, meget stor trussel med henblik på, at vi får svinepest til landet. Og det vil jo stoppe vores eksport i en meget lang tid til stor økonomisk belastning for vores svineproducenter. Det er decideret forkert, at man vil forsøge på at sætte vildsvin ud i naturen, nu når det jo er ulovligt. Og det er spildt gerning, fordi myndighederne de vil jo gøre alt, hvad de kan for at få den skudt igen. Så jeg synes simpelthen, det er en rigtig dårlig idé. Jeg kan kun appellere på det kraftigste til, at man lader være med det.